Jeg tror simpelthen, Christoffer, han nu føler han sig presset. Husk lige at sige, der kommer lys. Nå. Kæft, mand. Yes, sir. Go on the go-go's. Hvad er det, der siger sådan? Hva? Kristoffer! Jeg står og bliver rundt over, simpelthen. Jeg vil lige passe på ham, det er. Klaus! Tak. Det er jo rigtig nok, hvad Christoffer sagde sidst, Lennart, med at så kan man jo altid flyve, når der er vindstil. For der er altid vindstil om aftenen. Hvad så, skat? Jeg slappede den lige over en gang for mig. Ja, der var det også bare sådan, da, hvad var det nu? Det var sådan. Ja, fordi jeg har faktisk tænkt på, at jeg har fundet et sted, hvordan man laver blade, natflyblade til det godt. Nej, vi prøver at smide ud i falske. Vi føler det sgu da bare i nogle knæklys. Ja. Ja, det er rigtigt. Knæklys i, jamen så kast det. Så smider vi dem ud op på luften af i nogle små falske. Ja. Ja. Så ved jeg godt, hvad der sker ude på Vaxensejl, så kan vi da ringe om, at der er set nødbud på jorden. Kæft, det ser godt ud på jorden. Nej, det er ikke. Det eneste problem, jeg har med den, det er, hvis der nogensinde sker noget med, at den slukker lige pludselig i luften, så slukker alt lyset op. Nu tror jeg sgu, jeg fandt ud af det, du. Jeg skal sætte eksponeringen ned. Perfekt. Ja, det er en god idé. Jeg tror, du sagde, at man ikke kunne det. Og det kan man ikke på GoPro. Nå. Det kan man godt på det der. Det er super. Så tager vi lige sådan en tur her forbi. Og den der. Hold kæft, det blev godt, det der. Vi ser den også, jeg skal ned. Ja, vi lytter ikke til den der med. Og vi lytter ikke til den. Hvor banen er.